og velkommen tilbage i bageriet. I dag der skal vi prøve at snakke lidt omkring det her med almindelige franskbrød. Det er sådan nogle, vi har liggende lige her. Og når man skal ælte dejen, så skal dejen æltes skær. Og lige nu med det mel, vi har i år, der vil jeg sige, at der skal man køre 8 minutter langsomt, og så lige 4 minutter hurtigt. Så får man en dej som den her, som I tydeligt kan se her, er sådan fuldstændig glat og lækker. Det jeg gør lige med fingrene her, det er, at jeg strammer dejen ind under. Og så kan I se, så kommer der sådan en meget, meget fin samling herinde. Så får man den her meget stramme, glatte, flotte overflade. Når man skal gøre det på professionel vis, så gør man det på bordet. Hvis I lige lader mærke til, så vender jeg den om, så jeg har det glatte og det lidt krullede ovenfra. Så trykker man med sin her, trykker man ned og lægger ind over, trykker ned og lægger ind over. Og på den måde virker man brødet op. Sådan der. Så får man, ligesom jeg gjorde med den her strammede overflade, og man får sådan en flot, glat og lækker overflade. Når man så er kommet i træning, så tager man 2, og så går det lidt hurtigere. Sådan der. På den måde får man strammet sin franskbrød rigtig godt op. Og hvorfor gør man så det? Det gør man af 2 store årsager. For det første, så skal vi lige have strammet gluten. Gluten, den har lagt og slappet af her efter, at dejen er blevet kørt, og den er blevet varet af. Og der vil gluten rigtig gerne lige strammes op. Så skal vi også huske, at den her er selvfølgelig lavet med gær. Ligesom alt dej er lavet med gær, så er franskbrødene også lavet med gær. Og gæren har jo den fordel, at den laver kulsyre og alkohol. Men det vil den rigtig også gerne have fjernet. Så når den lige har kommet lidt i gang, så strammer vi dejen op og fjerner al kulsyren og alkoholen, så at gæren kan komme i gang med at lave noget nyt. Og når så lige de har lagt et lille bitte stykke tid, så er det, vi slår dejen op. Og det er der, når det er, vi har med franskbrødsdej at gøre, specialsbrødsdej, så må den gerne få nogle bank. Den må godt blive klappet kærligt, som vi siger. Der skal man ikke være nær så bange og nervøs for at få alt det her saft og kraft banket ud af dejen. Hvis man tager den lige så forsigtigt her og lader ved med at stramme den alt for meget, så kan man faktisk med det samme, samtidig med at man strammer den, godt slå den op i en snæver vending. Men I kan godt se, at den her dej, den kan jo holde til meget mere end som vores surdejsbrød, når det er, at den har stået og koldhævet, og man virkelig skal være forsigtig. Der er det bare noget andet, når det er, at vi snakker franskbrødsdej, trekornsdej, valnøddej, altså alle specialdejene, de tåler meget hårdhændet behandling. Og så alligevel vil jeg gerne sige, man kan godt stramme her. Jeg kan lige prøve at udlægge den her bare for at vise det. Prøv at se her. Nu springer gluten. Nu strammer jeg det simpelthen gluten for meget. Og så springer gluten. Og så får man det her fuldstændig kraterlignende brød. Så hvis det er, I får sådan noget kraterlignende brød derhjemme, så er det simpelthen fordi, at gluten det er blevet for stramt. Der er kommet for stor spænding på det. Og gluten det er ligesom en elastik. Når først den er sprunget som det her, så er det utrolig svært at få det til at samle igen. Så er det næsten sådan, at så kommer brødene til at ligne sådan noget krater noget her. Og det vil man helst ikke. Så pas på med at stramme det for meget. Ælt det for meget. For som I kan tydeligt se her, jamen så er det altså bare, når først det er startet, så bliver det bare ved. Det revner og sprækker, og det bliver bare grimt. Så jeg håber, det var lidt inspiration til at lave almindelige franskbrød. Med birkes, uden birkes, formfranskbrød, almindelige franskbrød. Og så de store her, som er vores weekendbrød. Så kan I alle sammen have en rigtig fornøjelig weekend. Hej.